har større chance for at blive skuespiller, når de bliver store. Det er mest tilbøjeligt til at bruge det på det forkerte tidspunkt. Hvad? Hvem er mest tilbøjeligt til at kalde sin lærer enten mor eller far? Yes! Hvem er mest tilbøjeligt til at falde i søvn i timen? Hvem har større chance for at slå en verdensrekord? Jeg er god til alting. Du er bedt selv om det. Hvem har størst sandsynlighed for at blive sanger? Hvem er mest tilbøjelig til at falde over ingenting? Åh, nej.